Jonas Jørgensen fra JJ Motorcykler. Hvor er I beliggende hen? Vi ligger tæt på E45, som du kan høre lige bag os. Vi ligger i Randers ved Randers Sydafkørslen. 2 minutter fra Randers Sydafkørslen, så det er nemt for motorvejen. Og hvad kan man få i den her MX-butik? Her i vores butik der har vi alt i tøj og udstyr. Vi har alt i reservedele. Vi har Thor, Alpinstar, Arai-hjelm og de kendte brands. Hvis der er noget, I drømmer om, vi ikke har, så skal vi nok være ved hjælp i maske efter. Ja, for jeg kan forstå på dig, der bliver hele tiden ved med at komme nye brands ind, ikke? Vi gør alt, hvad vi kan for at udvikle så hårdt på det, vi kan. Vi har MC-delen ved siden af. Vi udvikler benhårdt på år. Der er to, der står for den her cross-del, som kommer frem ved mig lidt senere. Og de arbejder benhårdt nu på webshop-delen også, som snart er klar. Hvad med sådan noget, som hvis man skal have lavet sin motorcykel? Hvis du skal lave din motorcykel eller din crosser, så har vi et topprofessionelt værksted, som står klar til at hjælpe dig. Og hvis det nu er, skal vi skyde et eller andet fedt tilbud afsted? Hvis vi for eksempel tager DID ERT3 520 i 120 lang, dem laver vi til jer til 499.